Velkommen til skummergyden nummer 2 her i Gammel Hasseris. Jeg har fået det her virkelig fantastiske, smukke byhus til salg. Det rummer hele 140 kvadratmeter, 3 store værelser, 2 badeværelser, havestue, og huset er fuldstændig gennemmoderniseret. Så ønsker du noget helt unikt med sjæl og charme, så ring ned til mig i Home i Hasseris i dag.